Mai stai. Ai, mi dà un'oliva? Dammichela. Faccio un'oliva. I mean, now they are mouse, so make you. Yeah, level. Ora 2. Ora 2. Oh, vi hai, non mi dico oh, vi cagano. Yes, we know the zombie here, two of them. Yeah, they make a yeah, how are you gonna turn it on? You have to watch it or have nothing to do. Vi spiller sådan. Vi har spillet det her i uge på lang tid. 2-3 år. Det er ganske træt af det. Vi venter på det. Det se. Vi venter på det nye uge. Nu er det nye game map. Hvad det er det. Det er nogle rigtig fede grafikker der i. Det er godt det. Det er også langt fra grafikker der. Du kan bruge æben, hvis jeg har. Og vi går jo selvfølgelig efter at komme i level 30. Jo, det er alle, vi går efter, kan man jo godt sige sådan noget. Det skal nok være rigtigt, hvis du vil have for et eller andet tidspunkt, tror du ikke? Ja, men det er i hvert fald ikke lige nu. Sikkert. Og det går jo efter på ulven her omgang. Ulven er. Udmyndende, så er det altså klart. For the wings er sådan og vi har tunet dem alle sammen. Sådan der godt nok. Og jeg har 952 kills, og han har 479. Ja, det er så skidt. Magnus, du får lige brugt næsset. Og så går vi også efter at komme videre her, efter det her, hvis vi kan gøre det. Kom nu videre. Okay. Åh, jeg bliver lidt nødt til at finde kassen. Bare kunne kassen. Perfekt, Magnus. Jeg ved godt, at det er lidt dumt, at jeg bruger penge om det. Og det er det lige. Så fik jeg det lige igen. Og fremragende. Og vi har spillet det her, tror jeg, har jeg sagt det? Ja, det har vi. Og det udkom i 2010, kan det godt være rigtigt? Jo. Ja, ja. Det er jo til din Reagan? Ja. Okay. Der er jo ikke så mange fjendster. Så må jeg bare håbe, at det hjælper den her output. Og jeg må undskylde grafikken, vi fik ikke et bedre kamera, vi har også taget den på computeren. Så bare husk ud, så må jeg bare håbe, at ulven er herinde. Ja. Så vi ikke bruge formation lige nu. Det siger du. Jeg kan lige se, du får den der næste sted. Det er det. Perfekt. Ja, det var så ikke meningen. Skal vi prøve at lave det sjov her? Det gør vi lige lave det sjov med ham.
Men vi fik så ikke det her. Jeg griner, hvis vi bliver overlevet, så bliver vi 30. Ja, uden nok, så er vi ikke. Ja. Det du har. Så fast, så fast. Lækker, lækker. Ja, jeg ved godt, det er sgu ikke for godt. Men jeg plejer, det er mest færdigt spil her. Det er mest Magnus her, som der spiller. Det er mest Magnus her, der spiller. Team The Totten. Jeg plejer mest at spille. Chikra, eller ja. Eller fødest. Ja, og så er jeg død. Det er hvad der sker, når man er en rigtig fighter. Med morgentør har gjort det rigtig godt. Og selvom gældsene, det er ikke helt i orden. Men, shut up. Du skal ikke gøre for min ven. Han er bare lidt unormal. Unormal, det er der, du dør. Sådan. Det var videoen i dag. Håber I nede den får nogle gode tips. Ja. Ja. Det var det. Så vil vi se det.